Det var en af de morgener på landet, hvor Peter ville have sovet længe. Hvis han ikke var blevet vækket af en mystisk lyd. På dage, hvor det blæste, var vinduerne i huset på landet næsten musikalske. Og hvis vinden lød godt, så føltes den endnu bedre. Den duftede også godt. Der måtte være masser af ting, en kløgtig abe kunne lade flyve ud gennem sit vindue. For eksempel tykke vintersokker. Fugle, han havde tegnet. Hans lykkemursten. Og der var endnu bedre ting nedenunder. Hvad laver du, Peter? Ja, det er en god dag at lege i vinden. Nu skal jeg lukke dig ud. Peter? Hvis du spekulerer på, hvordan en stor gul hat må ville flyve, så kender du reglerne, mester. Det er strengt forbudt at lege med den gule hat. Mor dig godt, og ryt nu op efter dig. Og blæs nu ikke væk. Peter vidste ikke, hvad han skulle sende i luften først. Men det behøvede han heller ikke. Hoppe-egeren vil helst tilbringe hele dagen med at springe rundt i træerne. Men når det er spisetid, må han derned, hvor hans ageren ligger begravet. Perfekt vejr til at se drager, hva? I forsigtig. Jeg mister kontrollen. Drageflyvning handler om kontrol. Nu skal du se, hvad jeg kan med den. Han vidste ikke, hvad en drage var, da han vågnede den morgen. Men der var intet i verden, Peter ønskede sig mere end at flyve med en drage. Beklager. Jeg kan ikke overlade kontrollen til en uerfaren storbydreng. Det er ikke så nemt, som jeg får det til at se ud. Jeg har studeret Beaufort-skalaen i 3 år. Jeg laver aldrig nogen fejl. Jeg får den aldrig ned derfra. Du er god til at klatre en storbydrengevær! Ikke en skræmme! Tak, Peter! Som belønning får du lov at prøve den. Bill? Billy? Jeg kommer! Jeg lovede at hjælpe min mor med at skære et græskar ud. Jeg er tilbage om lidt. Hold øje med dragen til jeg kommer tilbage. Peter tænkte, at han kunne holde endnu bedre øje med dragen, hvis den fløj. Hej,
Peter! Kom du til at give slip? Jeg tror ikke, jeg kan nå den. Pas nu på, lille ven. Ikke fald ned. Jeg har dig. Hvis du ikke vil miste den, så bind den fast til et eller andet. Peter følte rigtigt, at han fløj med den drage nu. Eller var det den, der fløj med ham? Han gik uden at sige farvel. Storbyfolk. Gennem årene har jeg set stort set alt i vandene her på egnen. Jeg har set ørred, laks, aborren. Så du den der flyvende abe? Jeg har set flyvende aber, havkatte, pinsfine fisk. Peter fløj sammen med fuglene. Det var en lille abes allerstørste drøm. Nu, da han havde levet drømmen ud, var han ved at blive øm i armen, og han ville gerne hjem. Men han havde ingen idé om, hvordan han skulle komme hjem. Peter? Jeg er sikker på, at det var her, jeg efterlod ham med min drage. Peter! Hvor er du? Han kunne ikke vente. Er en storbedreng, der aldrig har prøvet at tage drage op før, har han fået en højere op, end jeg nogensinde har. Wow! Hej med dig, Bill. Du har vel ikke en kikkert? Det har jeg da. Hvad er det, der hænger efter den drage? Det er Peter. Det er Peter! Og der sidder et æon på hans hoved. Bill, du ringer til brandvæsenet. Okay. Hvorfor? Det ved jeg ikke. De plejer at have styr på den slags. Hvad vil du selv gøre? Jeg vil prøve på at få ham ned. Verden var så smuk deroppefra og fremmedartet. Peter var ikke engang sikker på, hvilken vej hans hjem lå længere. Og egernet på hans hoved var sultent. Den flyvetur var det bedste og det værste, der var sket for ham hele dagen. Peter! Peter! Det var hans ven, manden med den gule drageflyver. Peter, du skal række ud og tage min hånd med en hånd, en fod eller hvad som helst. Okay, venner. Hold godt fast. Nu flyver vi hjem. Peter ville aldrig glemme den dag, han næsten var en fugl.
og han føjede næsten være en fugl til listen over ting, som et egern ikke kan lide. Du er den fødte drageflyver, Peter. Godt klaret. Så er der frokost. Der er også lidt frokost til dig, Hoppe. Så hælder vi dem ind, Peter. En kræs historie. Det var en stor dag for Peter. De skulle en tur på museet. Men først lige et stop hos Paschetti til en sød søndagsgodbid. Peter, de løber ingen vegne. Cannoli. En gylden sprød skal med det lækreste fyld. Se, to, og de er til os. Hej, Gnocchi. Har du fået dit eget hus nu? Der er en, der leder efter kanolier. De sidste to er lige røget. Beklager. Jeg laver ikke flere kanolier i dag. Jeg er helt fra den. Hvad er der sket? Min lille Gnocchi. Hun har sneget sig ind i restauranten og krasset sæderne op. Det er en katastrofe. Se selv. Se, hvad hun har gjort. Tænk, at sådan en lille kat, en sød lille missekat, kan gå så meget skal. Jeg måtte give Gnocchi forbud mod at komme i restauranten. Nå ja, vi så det hus, du har bygget. Det er meget fint. Mange tak. Jeg har tænkt på at tilføje en første celle. Det er Gnocchi. Hun vil så gerne ind. Jeg har det så skidt med det. Hun vil kun ind, fordi du har sagt, hun ikke må. Typisk katte. Det her køkken er i oprør. Jeg er bange for, at der ikke bliver nogen kanolier, før det her problem er løst. Aha! Ud igen! Nå, bare rolig, Peter. Jeg er sikker på, at de får løst problemet. Henne på museet var Peter alt for bekymret til at koncentrere sig. Professor Wiesmann. Hej, venner. Velkommen til min nye udstilling. Den hedder, hvordan store videnskabsmænd fik deres store idéer. Her er nogle portrætter af nogle af dem. Isaac Newton, Benjamin Franklin, Marie Curie. Og Albert Einstein. Hvis man tænker som en videnskabsmand, Peter, kan man næsten løse et hvert problem. Peter havde et problem. Han ville have en kanoli. Videnskabsmænd grubler jo over problemer og finder idéer til at løse dem. De observerer og indsamler information. Og hvis de informationer ikke hjælper til at løse deres problemer, observerer de videre og finder på en ny idé. Nej. Undskyld mig. Unge mand, kom ned derfra. Peter spekulerede på, hvad store videnskabsmænd ville gøre, hvis de var en abe, der ikke havde en kanoli, fordi Gnocchi havde kræsset i sæderne. Men hør, ved vi med sikkerhed, at det var katten, som kongen formoder, det var? Du må tænke over det, du observerede.
Peter havde jo set Knokke krasse på døren, men kunne også have krasset i sæderne. Det du observerede underbygger ikke kokkens idé om, at det er Knokkes krassemærker. Hvis Peter kunne bevise, at Knokke var uskyldig, ville herr Paschetti blive glad, og Peter ville få sin cannoli. Åh, jeg elsker cannoli. Peter var nødt til at observere videre. Knokke var lykkelig over at komme ind i restauranten igen. Nu kunne hun gøre det, hun plejede at gøre. Peter manglede noget at tegne på. Tjener, må vi bede om noget hvidløgsbrød? Peter var nødt til at måle de to sæt krassemærker. Han vil nok ikke have, at vi spiser os mætte inden middagen. Peter måtte have fat i noget længere for at måle mærkerne på døren. Jeg tror, han er madanmelder. Han tager smagsprøver af pastaen. Krassemærkerne havde også dybde. Hvordan skulle Peter måle den? Hvor er den plade med ravioli? Men jeg har lige kogt dem. Tjener, kunne vi få noget vand? Nu smager han på raviolien. Det lader til, at han kan lide den bedre end spaghettien. Den slæbte han bare hen over gulvet. Mærkerne i sædet var kortere end dem i døren. Og de var også meget dybere. Peter havde bevist, at mærkerne var forskellige. Knokke var uskyldig. Men hvem havde så lavet de mærker? Peter kunne ikke lade det problem være uløst. Han måtte finde ud af, hvordan de krassemærker var kommet der. Der var ingen tegn på et bjørne- eller dinosaurusindbrud. Hvor er vores hvidløgsbrød? Vi bestilte det for et stykke tid siden. Jeg synes, jeres tjener er noget doven. Åh, det beklager jeg meget. Undskyld. Nu skal jeg hente det. Åh, han er ikke tjener. Han skal anmelde restauranten for en avis. Sådan noget sludder. Nej, det er sandt. Han er helt vild med raviolien. Den revne havde ikke været der før. Den var helt ny. Han er den mest grundige anmelder, jeg nogensinde har set. Men han er hverken restaurantanmelder eller tjener. Han er en abe. En stor videnskabsmand ville ikke lade sig slå ud af sådan et problem. Peter var nødt til at bevare roen og bruge hovedet. Thank you.
kommer du herinde? De kender ham. Han er ikke en abe. Den fyr var helt gal på den. Peter viste dem, hvad han havde opdaget. Pietro, jeg elsker den dreng. Du har bevist, at Gnocchi er uskyldig. Jeg er så glad, at jeg vil lave 2 bakker kanolier. Ja, nemlig kanolier til hele banden på husets regning. Det var udmattende at lave kanolier til hele den flok. For selvom Peter tænkte som en videnskabsmand, spiste han stadig som en abe.